Nu skal jeg op i min skønne bil. Den kan jeg jo ikke undvære, den her. Når man nu ikke kan køre med de offentlige, så har man sin egen lille dyt. Så, ja. Og jeg er en lille sylfide på 208 kilo, så det er jo ikke noget, det her. Kan du? Jeg går jo ikke sådan at tænke over, at jeg er anderledes end alle andre. Det er jo kun, når jeg lige ser mig selv i en butiksrude, så kan jeg jo se, hvad andre ser. Og det er klart, at jeg har et fysisk handicap, og det har jeg levet med hele livet. Og det gør jo, at man jo også en figur, der viser, at livet er skrøbeligt, at vi ikke kan håndtere alting. Og hvis man deler det op i, hvad man ønsker sig, og hvad man i hvert fald ikke ønsker sig, så er det klart, at når man møder mig, så ja, står jeg jo nok for det, man i hvert fald gerne vil undgå i sit liv. Jeg er født helt normal, og jeg kan huske, at jeg gik lige sådan en ammebog, min mor havde. Og jeg vejede 2300 gram, og jeg vejede 54 kilo, målte 54 kilo. Så alt var jo i orden, som så. Men da jeg så var 3 måneder gammel, udbrød der en stor polioepidemi i København og også i Aarhus, i storbyerne i 52. Og der var jeg en af dem, der fik børnelammelse. Og når jeg læser min journal, så står der, prognosen er meget dårlig. Hun må nok regne med at have en kørende tilværelse. Og det var meget hårdt for mine forældre, at jeg pludselig blev lammet af polio. Mine 2 brødre blev også lammet, men jeg fik lammelse, så hatten passede. Og nu kommer jeg fra et hjem, hvor der ikke var så mange ressourcer. Min mor var meget nervesvækket, og min far meget stille, følsom og indadvendt. Så det, at de pludselig havde fået et barn med så meget lammelse, som jeg havde, var selvfølgelig enormt hårdt for dem, og de havde meget svært ved at klare det. Så jeg har ikke været ret meget hjemme med mine forældre. Der var for meget druk, der var for meget dårlige nerver, og min mor kunne slet ikke håndtere det at få et barn med handicap. Og så skal man også tænke på, at det er jo en helt anden tid, vi har i dag, hvor man tager sig meget mere følelser, og man tager sig meget mere af, at man har det skidt. Det gjorde man ikke så meget i 52 og i 50'erne i det hele taget. Det var jo mere de 3 R'er, renlighed, rolighed og regelmæssighed. Så da jeg er 3,5 måneder gammel, ryger jeg på hospitaler, hvor man på forskellige vis forsøger at rette min skæve ryg op og min skæve ben. Så fra jeg er 0 til jeg er 6-7 år, der gennemgår jeg 17 operationer. Og det var nok tvivlsomt, om de hjalp alle sammen. Men der var ingen tvivl om, at man var meget optaget af at normalisere os, at vi skulle få vores førlighed tilbage, og det blev der sat alt ind på. Det var sådan meget fysisk og materielt, og man tænkte ikke så meget på, at de der børn også havde følelser og sådan noget. Så når jeg sådan husker tilbage på min barndom, så var den nok meget forskellig fra andres barndom. Der var meget hospital, der var meget narkose. Jeg blev bundet med remme, fordi jeg skreg. Jeg var et barn, der var lidt skræmt. Og på mange måder var det jo ikke, man så meget fysisk på det, fordi kunne man rette en ryg, og kunne man rette et ben og sådan noget, så var det vigtigere. Og læger havde jo utrolig stor autoritetstro, så man kunne blive opereret, selvom det var ens fødselsdag. Det gik man ikke så meget op i dengang. Og det der med at have noget med sine forældre, det var heller ikke noget, man sådan satte så meget på. Så det var besøg 2 gange om ugen. Fra 11 til 12, og hvis man begyndte at græde, når forældrene gik, ja, så er det nok bedst, de slet ikke kom. Så vi gør jo sådan nogle ting helt anderledes i dag. Men det er klart, at mange af os polioramte, og dem, der jo i det hele taget var handicappede i 50'erne, de fik en helt anden opvækst. Det var heller ikke moderne, vi kom i skole, i en normal skole. Jeg røg på en skole for fysisk handicappede i Virum. Mine forældre, de boede på Sjælland. Og der var jeg så også i 10 år, så jeg har sådan set ikke været sådan meget tæt knyttet mine forældre. Men jeg var selvfølgelig hjemme i perioder, og jeg tror også, min far og mor elskede mig.
Men det er jo ikke altid, at den kærlighed, man nærer til et barn, kan omsættes i noget, som et barn gror af. Det er jo ikke givet. Jeg tror ikke, man kan møde nogen, der siger, at de ikke elsker deres børn. Men det er jo ikke sikkert, at man kan omsætte det, så børnene mærker, at de er elsket. Jeg husker i hvert fald mest sorg og skæld ud, og at det blev, der var meget fokus på, at jeg var handicappet. Og det var meget synd for mine forældre, at de havde fået lille Hanne med et handicap. Og jeg forsøger at løje stemningerne af, hvor jeg er, så jeg kan få lidt kærlighed fra andre mennesker. Men hjemme måtte jeg opgive. Jeg kunne ikke løje, hvad der skete. Stemningerne ændrede sig enormt hurtigt. Og selvom jeg prøvede at please, hvad der skete, så oplevede jeg faktisk aldrig, at jeg fik en plads i min familie. Men på en eller anden måde var jeg et glad barn, der hurtigt kunne finde på en masse ting at give mig til. Jeg kan huske de lange operationer og de lange ophold på hospitalerne. Der var jeg på sådan en syvsengsstue nok den, der tit fandt på, at vi skulle lave noget larm og ballade. Og jeg kan huske, at en af legene, de gik ud på, at man skulle spytte kirsebærsten over i naboens seng. Og dem, der kunne få flest kirsebærsten over i den anden ende af sengen, de havde vundet. Og det var jo kirsebærsten, vi fik for vores besøg for vores forældre. Så fik vi som regel frugt. Og så kunne vi jo gemme de der små sten, der var i, og så lege med dem. Og jeg kan huske, der var også nogen, der fik nogle sprøjter af sygeplejerskerne, vi kunne ligge og lege med. Og så putte saftevand i dem, og så ligge og skyde på hinanden. Børn må jo finde på noget. Jeg lå i overvis på det der hospital. Så selvfølgelig må man finde på noget. Og det var ikke alle de der ting, jeg fandt på, der var lige populære. Så når sygeplejerskerne kom og spurgte, hvem har fundet på det her, så sagde de, det er Hanne. Så røg jeg ned i badeværelset, hvor alle sprøjterne lå. Og jeg blev ret bekendt med det badeværelse. Det var også et skyllerum, fordi jeg ikke kunne opføre mig ordentligt. Og det er jo helt unaturligt i dag, når vi tænker på, at børn kunne ligge så meget på hospitalet. Og jeg husker også en gang, at jeg lå lige så stille og kiggede ud på Lykkenbyvej. Jeg lå på ortopædisk hospital, og så jeg reklamerne derude. Bevæg og bed om bevevej. De blinkede sådan med forskellige intervaller. Og så kan jeg huske, at jeg lige så stille glidede op mod stjernehimlen. Og så havde jeg hørt om Cassiopeia. Og så synes jeg, lå så godt i munden at sige Cassiopeia. Så det blev faktisk sådan et lille fantasisted, jeg fandt, når jeg synes, at virkeligheden blev for barsk. Og på Cassiopeia var det mig, der bestemte. Og alt var bare i orden på Cassiopeia. Og jeg havde tit tænkt på, hvorfor jeg gjorde det. Men jeg tror, det var en måde, jeg overlevede på. Jeg var heldigvis et meget fantasifuldt barn. Når jeg var hjemme med mine forældre, så spurgte jeg engang min mor, hvordan kom menneskene, og hvor kommer jorden fra? Og hun var oppe for Vendsyssel, min mor, så hun sagde, det skal du ikke bryde de bitte huer med, så bliver du tossig. Og så var jeg klar over, så noget skulle jeg ikke spørge hjemme. Det var også naturligt for hospitalet, at man skulle bede aftenbøn. Så det gjorde jeg også, da jeg kom hjem, og der fik jeg da godt nok at vide, at ham Gud, han fandtes ikke, så det kunne godt til at holde op med det pjat. Og mine brødre sagde, at det var en potteplante, så Gud måtte jeg også lade ligge. Det passede heller ikke i mit hjem. Og der, det paradoxale var, at det var faktisk på hospitalerne, jeg følte mig mest hjemme. Samtidig var det også der, alle de der operationer og stik og overgreb, de fandt sted. Så jeg tror, jeg følte meget tit, at jeg var et barn, der ikke hørte til nogen steder. Men jeg havde altid nogle lukkede legerum på Cassiopeia, hvor jeg lavede nogle ting, hvor jeg synes at livet gav mening. Jeg var god til at lege, god til at fantasere, og der er ingen tvivl om, at det har været min redning. Så havde jeg også en fysioterapeut, som meget tidligt i mit liv kunne se, hvordan det var fat, både i mit forældrehjem og hvordan jeg var som menneske. Så hun tog sig meget af mig, og hun var en fast tilknytning, lige indtil hun blev 91. Hun døde her for nogle år siden. Og der er heller ingen tvivl om, at det, at hun fulgte mig så tæt, havde da meget at gøre med, at jeg dog trods alt blev et nogenlunde helt støbt menneske. Jeg var også på et sted, når vi skulle til optræning, der hed Hornbæk Kurbad. Det var et gammelt sted, hvor der var nogle revyer om sommeren. Men da så de bedre borgerskab ikke længere tog til Hornbæk,
for at se revy, så solgte man stedet til dengang, der hed Dansk Handicapforbund. Dengang hed det Vandførforening. Og der var vi op til optræning. Og det var helt vildt, de optræningsprogrammer, der blev lavet derop. Vi skulle ned og træne kl. 8 til kl. 12, og så op og sove, og så fra 13 til 17, der var der også optræning. Og det var bare med at komme i gang, fordi på det tidspunkt havde Lis Hartel, hun havde jo vundet anden plads i dressurridning. Så alle børn skulle op på en hest, der hed Popcorn, og den hest og mig, vi blev aldrig venner. Og man mente, når Lis Hartel kunne ride sig for lamserne, så måtte vi andre også kunne. Men det kunne vi selvfølgelig ikke. Men de greb i alt, hvad de kunne, for simpelthen at normalisere os. Og det der med, at vi græd, og vi var kede af det, det måtte vi bare glemme. For nu handlede det om at blive så normalt som muligt. Så vi var mange børn, der skreg meget, og der var meget angst. Men jeg husker voksne så meget hårdere og skældte ud. Og heldigvis var der nogen iblandt, som var lidt mere venlige og godt kunne lide børn. Så da jeg er færdig på som 6-årig med de fleste behandlinger og optræninger, så ryger jeg på en kostskole, der hedder Gelskov. Og der var jo børn, som havde det rigtig skidt. De var jo alle sammen nogen, der havde blevet smidt ud af forældrehjemmet og manglede tilknytning. Så det var et meget barsk miljø. Og jeg kan huske, en af mine første prøvelser på Gelskov, det var at blive hævet i håret fra den ene ende af aflagegulvet til den anden. Det var meget hårdt. Børnene var meget hårde der. Og de voksne, de vidste ikke rigtigt, hvad de skulle stille op. Så enten fik vi meget skæld ud, eller så var man slet ikke interesseret i at se på trivsen overhovedet ikke. Så kan jeg huske en fyr, som var lidt dygtigere end os andre. Han sagde til mig en dag, Hanne, du er god til at sy. Kunne du ikke sy mine bukser? Du ved godt, Frøken Pedersen, hun bliver så gal, når hun opdager, at jeg har hul i mit tøj. Så sagde jeg, jamen Per, det vil jeg gerne, så er jeg nødt til at tage bukserne af. Nej, det ville han ikke. Så sagde jeg, så må du vende numsen til, så skal jeg sy dem. Og så om aftenen, når vi skulle i seng, så hørte jeg Frøken Pedersen. Hun skældte Per ud. Og jeg lå der i seng og krøv ned i madrassen, så sagde nu får jeg også en skideballe, Frøken Pedersen. Men Per, han sagde slet ikke, at arbejder havde syet hans bukser. Men problemet var jo, når han ikke ville tage de bukser af, så syede jeg bukserne ind i hans underbukser. Og det var der, hvor Frøken Pedersen, hun opdagede det. Og så var der jo skæld ud igen. Jeg husker det hele taget meget barndom, som mange voksne, der skældte meget ud. Alt for meget ud. Så jeg var på Gelskov i 10 år. Og det er lidt voldsomme ting, vi var ude for, men der var også nogle voksne, som var meget søde ved børn. Og virkelig tog udgangspunkt i, at vi var børn uden handicap. Og ikke bare det der handicap, der hele tiden var i fokus. Men ellers var det meget en tid, hvor man var meget i tvivl om, hvordan man skulle sætte ind over for mennesker med handicap. Der var en linje, der hed, at vi skal sørge for, at de bliver kloge, og de kan tage en uddannelse, og de skal have noget indhold i skolen. Og den anden side var, at man ønskede at normalisere os. Vi skulle igennem en masse operationer, for hvis vi blev så normale som muligt, så skulle det nok gå. Og de der to forskellige retninger, de sloges de jo om, hvad der var bedst. Og det var jo også det, ligesom gik ud over, når de ikke kunne blive enige. Der var også en meget stor autoritetstro, at de der læger, de var jo næsten vor herre. De kunne jo, altså hvis lægen havde sagt det, så måtte man jo simpelthen høre efter. Altså de første 18 år i mit liv, det var simpelthen institutionsliv. Og mit handicap var meget i fokus, fordi alle var så optaget af at klippe hæle og klippe tæer, fordi de kunne måske ikke lade være. Men ja, man var jo så handicappet, man var, og man havde jo fået polio. Så nu handlede det jo mere om at leve med det. At leve med den skavank, der nu engang var. Og så blive ven med den på en eller anden måde. Selvom selv de bedste venner kan man jo godt ønske ud, hvor peberet gror en gang imellem. Men min store redning var nok, at jeg kom på Egmont Højskole. Og pludselig var det slet ikke handicap og behandlingerne, der var interessante. Det var, hvad var man for et menneske? Hvad interesserede en? Hvad kunne gribe en? Hvad kunne man blive engageret i? Og det var simpelthen et helt nyt skift for mig.
Endelig kunne det der handicap komme lidt i baggrunden. Endelig var man interesseret i mig som menneske. Så der er ingen tvivl om, at Egmont Højskolen var et utroligt vigtigt springbræt for mig. Jeg fandt ud af, at jeg var andet end mit handicap. Jeg fandt også ud af, at jeg i forhold til de andre, jeg var sammen med, så havde vi en masse andre ting at byde på, som egentlig var meget mere interessante, end at vi havde skæve ben og skæve tæer og en skæv ryg. Det er jo egentlig ikke det, det handler om. Men det er klart også som voksen, og jeg var sådan nok lidt rapkæftet barn, fordi nu skulle jeg altså ud og leve livet, og nu skulle de ikke bestemme over mig mere. Så jeg var nok sådan lidt hurtig på aftrækkeren. Jeg var meget optaget af at blive til noget. Jeg blev lovet, at jeg kom på plejehjem, men jeg skulle ikke på plejehjem, der skulle ske noget andet. Og der hjalp Egmont Højskole mig utrolig meget og sagde, dig Hanne med de ressourcer, du skal ikke på plejehjem. Så fik jeg en elstol, og pludselig åbnede der jo en verden for mig, som var helt utrolig, fordi nu skulle jeg ikke bruge alt knokleriet på at køre med en håndstol. Nu kunne jeg få lov at få en elstol, og det var... Der åbnede sig nogle helt andre muligheder. Så jeg fik en uddannelse, jeg blev pædagog, og jeg var på lærerseminariet og tog også nogle fag der. Så jeg kom ud og virke med børn med handicap, og på mange måder gentog situationen sig, at de var jo også igennem et fuldstændig vildt forløb, og oplevede forældre, som ikke kunne tage sig af dem, eller ikke magte dem. Så pludselig så stod jeg der og var den voksne, og forstod jo bare de børn på en måde, som måske mange af de andre personale slet ikke havde forudsætninger for at forstå. Jeg får kæreste, jeg får på mange måder et godt liv. Men pludselig så sker der det, da jeg er omkring 35, tror jeg, at der krakelerer det hele. Jeg mister et barn, jeg mister min kæreste, og jeg mister mit arbejde. Og der brænder jeg ind i en krise så stor. Og alt det, den der vilje, jeg havde, den der fantasi og den der løsningsmåde, jeg plejer sådan at kunne klare tilværelsen på, det kunne jeg ikke mere. Så jeg var helt lagt fladt ned. Og så begyndte jeg at søge, være meget søgende. Jeg tænkte, det kan ikke være rigtigt, der ikke er en mening med de ting, man oplever, og den lidelse. Og jeg kiggede på forskellige psykologiske retninger, forskellige psykologer. Jeg kiggede også i filosofien, men jeg fandt ikke rigtig noget de steder. Jeg synes, det menneskesyn og det, jeg troede, et menneske bestod af, det kunne ikke rigtig finde i de bøger. Jeg synes ikke, det dækkede. Og så pludselig så finder jeg to mennesker, som jeg bliver meget optaget af. Og den ene er Martinus, hvor han jo virkelig snakker om, at lidelse har mening. Og den anden person, jeg tænker på, jeg fik kontakt med, han hed Viktor Frankl. Og jeg var meget optaget af Viktor Frankls historie, hvor han snakker om logoterapi, som betyder at give livet mening, at give lidelsen mening, og have en drivkraft, der gør, at man kan se en mening med det, man oplever. Jamen, det, der var så vigtigt ved Viktor Frankl, det var jo, at han selv havde en meget barsk historie. Viktor Frankl er jo jøde og kommer i to koncentrationslejre, og hvor han har et manuskript med inde i sin jakke om livets mening og sjælesorg. Og det her manuskript er han ikke helt færdig med. Men soldaterne hiver det i stykker og spredes for alle vinde. Viktor samler det op og gemmer det, og mens han er i koncentrationslejren på højre, prøver han at rekonstruere det her manuskript. Så han er meget målrettet på, at det er det der, han vil have rekonstrueret. Han mister familien, han mister sin første kone, og han går igennem utrolig meget lidelse, men alligevel så har han den faste overbevisning om, at et menneske går ikke under, hvis det kan finde en mening med de oplevelser, det får i livet. Og det var faktisk meget inspirerende. Men jeg havde det så svært, at jeg faktisk overvejede at tage mit eget liv. Og så havde jeg en drøm i nat, som nok har været med til fuldstændig at ændre mit liv. Jeg drømte om natten i sådan en blå skikkelse med lidt lilla i. Der kom der sådan en meget varm og blid skikkelse ud
som sagde, Hanne, du vil ikke livet, men livet, det vil dig. Og da jeg så vågner om morgenen, så har jeg det helt, helt anderledes. Det er ligesom mit ego. Jeg kan lægge mit ego, og så henvende mig til mit liv, og så se, hvad er det, det byder mig. Og så gør det så godt, jeg kan. Jeg synes, jeg blev frataget noget ansvar. Men der er ingen tvivl om, at jeg var en forslået sjæl. Så jeg var nødt til at starte et meget intenst terapiforløb. Og det er nok noget af det bedste, jeg har gjort i mit liv. Fordi jeg på en eller anden måde, jeg fandt ud af, at jeg havde en vilje så stærk. Og jeg havde en fantasi, og jeg havde også en meget, jeg var heldigvis også rimelig velbegavet. Men jeg havde jo en fortid, som simpelthen forstyrrede alt for meget. Som hele tiden hæv i mig, så jeg ikke kunne udfolde det liv, jeg jo gerne ville med de ressourcer, jeg havde. Så jeg gik i terapi i 10 år, og fik det sat på plads, den der fortid. Jeg fik også min familie sat på plads, lært at tilgive dem, fordi de havde det faktisk rigtig svært. Og der var så mange ting, jeg sådan kunne bedre forsone mig med, og så få den der yes. Jeg har været igennem det, uden at blive fuldstændig skør på tagpappet. Og det var en utrolig gave i mit liv. Og så begyndte jeg selv at interessere mig meget for psykologi. Læste meget, uddannede mig i forskellige retninger inden for det alternative. Og så brugte jeg meget min tid på, jeg havde arbejdet som pædagog teoretisk. Jeg havde dels haft med børn at gøre, dels at jeg underviste på seminarier og sådan noget i pædagogik og psykologi. Og jeg havde også været ude i marken på forskellige daginstitutioner. Så jeg synes, min kendskab til børn og hvad det er, de har brug for, synes jeg faktisk var meget stor. Men det er klart, at jeg kunne ikke hente ungerne op i træerne, og der var altså lege, de ikke kan med mig, fordi jeg sidder i kørestol. Men jeg synes, det var spændende at være ude og undervise og sige, hvad er det, børn har brug for? Hvad er det er godt, at vi voksne vi gør, og hvor er det, vi skal undlade at gøre noget? Så det var sådan en meget indsigtsfuld tid. Men så på et tidspunkt, da jeg er omkring 45, så får jeg nye lammelser. Jeg får pludselig vejrtrækningsbesvær, og jeg kan se, at jeg kan slet ikke arbejde ude i marken mere. Og så begynder jeg at skrive bøger. Siger, når jeg er sådan en, der har så svært ved ikke at give gode råd til andre, så kan jeg da skrive den i bogform, så kan de da hive den ned af hylden, hvis de har lyst, og de kan sætte den tilbage, hvis de ikke har lyst. Og så begynder jeg at komme på centret her på Klint, og der er kommet siden 90, og jeg synes virkelig, at mit møde med Martinus og en forståelse af, hvordan han udlægger livet og livslovene, det er et fantastisk landkort at have med sig i sit liv. Og jeg har været på Klint hver år, hvis jeg ikke har været syg. Og jeg synes, det giver så meget at have den der måde at se livet på. Det var på en eller anden måde, var det ligesom, at der blev genkaldt noget dybt inde i en, som man jo egentlig godt et eller andet sted vidste. Men man vidste ikke, at man vidste det. Sådan havde jeg det lidt. Og hver gang jeg støder på noget i mit liv, så tager jeg det frem. Og jeg har endnu, der er nogle gange, hvor jeg må sige, det der ligger vi op på hylden for uopklarede sager. Men de fleste gange synes jeg, det giver så meget mening at have det der perspektiv på sit liv. Og forstå, at lidelse har mening. Men man har et valg. Vil du være offer? Vil du sidde over hjørnet og synes, det er synd for dig? Eller vil du virkelig tage fat og sige, selvfølgelig bliver jeg ikke udsat for noget, jeg ikke kan klare. Og det er jo et valg, man har. Og jeg skal da ikke lægge skjul på, at jeg da nogensinde alt for ofte har rådet i offer og synes, det var synd for mig. Men det er blevet mindre og mindre efterhånden, som ens kærlighed til sig selv vokser. Og jeg har været meget heldig. Jeg har oplevet utrolig mange spændende ting. Har fået lov til at være med i mig. Jeg har både lavet teater, jeg har undervist i pædagogik og psykologi. Og lavet kurser, og jeg synes virkelig, at livet har været meget generøs. Jeg synes, jeg har været ude og virke og været med til at støbe mange spændende ting i Skien. De 12 år, jeg var med i Aarhus Krykker Ensemble, var jo utrolig givende. Altså, hvor vi ligesom
en veninde og mig, og så en god musiker og en anden god skuespiller. Vi gik sammen. Vi var flere i starten, men så blev vi en lille gruppe på 4, som simpelthen rejste rundt i landet. Og vi kaldte os Aarhus Krykker Ensemble, fordi vi kom alle sammen fra Aarhus. Og så var vi rundt og undervise og lave spas og ballade med folk. Og så havde vi en revy med om handicappede og holdninger og sådan noget. Og det blev så professionelt på et tidspunkt, at vores kulturministeriet faktisk bevilgede os et sanganlæg. Så det var jo meget stort. Og det var klart, når vi kom ud og råbte et eller andet til folk sådan i sjov, ikke? Vi kunne sige, er du træt af spanking og fransk massage, så find en ortopædisk bandage. Så var der jo så delt salen så sådan i to, dem der grinte, og dem der synes at det kunne vi altså ikke tillade os. Men vi blev rimelig landskendt, og vi turnerede i 12,5 år, og nåede at blive ret gode til at mestre de der teaterformer på forskellige måder. Og det var sådan en tid, jeg altid vil huske på. For vi var virkelig ude i landet, og virkelig sådan prøvede os selv af, kan vi klare, uanset hvad fordomme de har, uanset hvad de siger til os, kan vi klare det og lade være med at vælte af det. Og det var det, der var træningen i det. Fordi det er jo vigtigt at finde ud af, at når mennesker møder mig eller andre mennesker med synlig handicap, så er der nogle reaktioner hos dem, men det er ikke vores reaktioner. Det er ikke os, der er årsag til, at de får de reaktioner. Vi er anledningen. Vi er anledningen til det. Så uanset hvad folk siger, når de møder os, eller hvad vi siger i mødet med dem, så er det deres egne tanker og forestillinger. Det har ikke noget med os at gøre. Og det tog der noget tid at lære det som ung, fordi man synes, man skulle være rejsende i holdningsmassage, og nu skulle de forstå, at vi var lige så gode som alle andre og sådan noget. Og bare efterhånden falde til ro i det, og så lade folk sige og mene, hvad de vil. Og så gå ud og være lidt sjove og frække med lidt overskud i vores revyer. Og så fik vi nogle utrolig gode møder med andre mennesker. Så det er også en tid, jeg altid vil huske. Og så synes jeg, at ja, nu er jeg jo pensioneret, men jeg nåede jo også at få skrevet nogle bøger, som jeg også har været ude og holde foredrag om og sådan noget. Og det synes jeg også har været enormt spændende. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er meget afhængig af andre menneskers hjælp. Og jeg har hjælp døgnet rundt af forskellige hjælper. Men det er vigtigt for mig i mit eget selvbillede, at selvom jeg har brug for hjælp, så er jeg ikke hjælpeløs. Altså, jeg kører selv skiven. Jeg vil være kaptajn på mit eget skib. Og det vil jeg være på godt og ondt. Og der er ingen, der skal blande sig i min valg. Og jeg vil have lov at dumme mig lige så meget som alle andre mennesker. Og det holder jeg meget fast i. Og ja, det der med, at jeg skal have mennesker til at hjælpe sig så meget, som jeg skal, det er jo også, man kan sige, det er jo en skole i samarbejde med andre mennesker. Og hvor man får sig selv og sin handlemåde smækket helt lige i hovedet igen, hvis man ikke bruger sig optimalt. For man er nødt til at have en nogenlunde fast hjælpehold, som kan hjælpe en i dagligdagen. Og hvis man ikke kan finde ud af det, jamen så vil de jo rejse, og så har man det jo som Fredericia Banegård. Så bliver der jo aldrig ro til, at man kan frigøre de ressourcer, man gerne vil med en hjælpeordning. Så det er fantastisk fundet på, at vi kan have sådan en hjælpeordning. Men det er en stor udfordring at få det til at fungere. Meget stor. Så, men jeg synes, jeg har haft over 200 hjælper. Jeg fik jo hjælper allerede i 82, så det er jo blevet til nogle mennesker, der er løbet igennem ens liv. Og det har været, ja, det har været været hele paletten rundt. Der er nogen, man kan med, der er nogen, man ikke kan med. Man finder ud af, at man selv har en adfærd, så man skal justere lidt. Og så kan man jo også få utrolig meget ud af at skulle samarbejde med et andet menneske. Og kunne dele nogle erfaringer og kunne tage nogle oplevelser sammen. Det synes jeg har været rigtig godt. Og her de sidste par år har jeg jo oplevet, det er nok de sidste 20 år, at mennesker, der kommer til mig, har spurgt meget ind i mit litteratur. Hvem er ham, Martinus, der? Ja, du kan gå ind og læse, hvis du synes, det er noget for dig. Altså, jeg har været meget opmærksom på ikke at presse. Fordi når man selv får den der glæde ved kosmologien, så er man så forelsket, man gerne vil fortælle andre om det. Men der er det utrolig vigtigt, når man sådan
altså, som Martinus selv siger, bilen skal komme til blomsten og ikke omvendt. Men der har jeg oplevet mange, jeg vil gerne med på klint, og hvad er det for noget? Og det er jo klart, det er mere spændende at få nogen med, som synes, det er interessant, end nogen, der, jeg bare hjælper. Det er jo dejligt at kunne dele det. Så jeg synes, de sidste par år har jeg haft mange mennesker med, som faktisk via mødet på klint, selv har gjort nogle andre valg i deres liv, og har taget kosmologien til sig, hvor jeg kan sige med god samvittighed, det er ikke mig, der har prædiket. De har virkelig synes, at der var noget at hente i det for dem. Jeg synes, noget af det vigtigste, når man har et handicap, og det er det jo også for andre mennesker, det er, at vi lærer at holde af os selv. Jamen, hvordan er nu det der med at holde af sig selv? Det er jo sådan noget, vi siger. Men hvad mener vi egentlig med det? Og det, der menes, det er det, jeg synes er vigtigt for mig, det er, husk at fejre mine sejre. Det der, det klarede du godt, Hanne. Det der, det var fint. Og så lad være at være for hård ved sig selv, fordi jeg synes nogle gange, når jeg hører om Martinus, længsen er så stor, og man vil gerne sådan kunne mestre de der ting. Og man oplever jo gang på gang, at Martinus var jo et andet sted, hvor vi er nu. Og så ligesom tilgive sig selv på den der rejse, at man har altså ikke kosmisk bevidsthed. Måske har man kun komisk bevidsthed. Og det er også værd at fejre. Det er værd at fejre, når vi gør noget forkert, for vi kan altid blive bedre. Så jeg tror, at den største udfordring, jeg har, og det tror jeg ikke kun jeg oplever som handicappet, det er egentlig at blive fortrolig med de sider ved sig selv, man ikke kan lide. Og prøv at være overbærende over for dem. Forstå, at man er på en rejse, hvor man er interesseret i at lære. Og lad være med at hugge sig selv oven i hovedet alt for tit, fordi der er noget, man ikke mestrer. Det er i hvert fald noget af det, som jeg har oplevet er utrolig vigtigt, at jeg får lært. At jeg virkelig jo, selvom jeg er handicappet og selvfølgelig har en fysik, der ikke er for god, så er der jo også så mange andre ting, som er ufærdige i mig, som jeg jo må arbejde med og fejre af mine sejre, og også være god ved mig selv, når jeg ikke synes, jeg klarer det så godt. Hvor jeg forløber, hvor jeg blev for hissig, og hvor jeg blev for vred. Når jeg er henne, næste gang, så gør du det bedre. Og jeg tror, det handler i bund og grund utrolig meget om ens tankeklima. Hvad tænker man sig selv? Hvad tænker man om de andre? Og hele tiden synes, at selvom man ikke trives med sine fejl, så er vi jo alle sammen små kosmiske brikker i det store kosmiske puslespil. Og der er jo ikke en eneste brik, der kan undværes. Så det prøver jeg på at holde fast i. Jeg har ikke mere at sige. Nå, men jeg tror, at jeg vil komme ind og spørge dig om noget. Ja. Ja, hvordan er det? Nu har du sikkert mødt en del andre handicappede. Ja. Og hvordan er det nu, når de... når de hører om Martinus, hvis de overhovedet hører om Martinus, altså der må være nogen, der ligesom er klar til at modtage det, og så er der nogen, hvor det er for meget at ligesom sige, jeg er selv herre i min egen skæbne. Jamen det er rigtigt. Jeg har lært, at man skal passe meget, meget på med at snakke om det der med, at man har et medansvar for sin skæbne. Mm. Og det er, hvis man er der, hvor det er synd for mig, at det er synd for mig, der er sket det her, og jeg kan ikke bære, hvis jeg skal have mere skyldfølelse over. Og altså, hvis man reagerer fra det niveau, udviklingsniveau, hvor det giver yderligere skyldfølelse, så skal man tie stille. Og jeg må da også sige, at de perioder, hvor jeg har været meget syg, så synes jeg heller ikke, det er lige det, jeg har haft brug for at høre. Du ved jo godt, du er årsag til din egen skæbne. Altså, der må vi sgu passe lidt på, hvad vi siger til hinanden, ikke? Og der tror jeg, et stille hjerte og en stille åndedræt, uden at sige for meget, og bare være der for vedkommende, det er det, der er vejen frem. For vi er forskellige steder på vores udviklingsvej. Og jeg kan godt forestille mig, uden jeg sådan har belæg for det i analyserne, men jeg kan godt forestille mig, at det at blive handicappet,
hvis man har sine åndsevner nogenlunde, så kan det godt være en del af en forceret udvikling, hvor man måske i et liv lærer for fire liv, okay, eller for fem liv. Det kan sagtens forestille mig, og det er uanset om man tror på, eller om analyserne giver mening eller ej, ja, så tror jeg, det er sådan. Altså lære medfølelse? Ja, lære medfølelse og lære tålmodighed. Ja. Lære lyt. Lære at sætte dig ind i andre mennesker, som kan have nogle andre forudsætninger end dig. Mm. Fordi hvis du skal have hjælp af dem, og du er afhængig af deres indsats, så er du nødt til, hvis du skal gøre det bedst for dig selv, så er du jo nødt til at blive rigtig god til det med relationer. Ja. Det er du simpelthen nødt til. Mm. At blive klog på andre mennesker, blive klog på dig selv. Ja. Lære at tilgive dem. Mm-hmm. Men altså, det lyder så let, når vi siger det. Det er jo nogle gange en meget drøg vej med meget tålmodighed og mange fejlskud, ikke? Og det er jo der, vi skal bære lidt over med os selv, ikke? Ja, altså, jeg synes, det er svært nok det der med bare sådan, hvis der er en eller anden skavank, man har i kroppen. En lille skavank, ja, altså at sige, det her, det er noget, jeg selv har stået for, når ja, man ligesom ikke kan se det. Nej. Men der tror jeg, man skal lade det ligge. Det har jeg lært. Lad det ligge. Du kan ikke lure livet af. Okay. Men nu står du her, du er i det. Træk vejret dybt og gør dit bedste. Altså, og det lyder lidt. Men det er faktisk, jeg kan ikke lure af, hvorfor jeg er blevet handicappet. Men jeg kan fornemme, at jeg har krudt i en vis lægemsdel indimellem, ikke også? Så jeg har sikkert været en, der lige skulle sættes ned, tænkt der lige om, ikke? Fordi jeg har sikkert kørt for stærkt, ikke? Og jeg har haft den der med, ting skal fikses, ikke? Vi skal fikse det. Og det måske, men det er ikke noget, jeg sådan går og spilder mit liv på, hvorfor jeg er handicappet. Jeg tænker mere, det er det, livet har inviteret mig ind i. Hvordan håndterer jeg det? Men jeg er meget, meget glad for min bil, fordi jeg kan så mange ting. Jeg har så stor frihed i at have en bil. Jeg kan køre på ferie, jeg kan køre på klint, jeg kan køre til Fur hver sommer. Og så har jeg en del familie oppe i Nordjylland. Og så for at passe alle sine venner, er det også godt at kunne køre bil. Og så bor jeg jo rimelig tæt på Aarhus, så jeg kører jo også tit sådan rundt og gør byerne og sådan noget. Desværre kan jeg ikke selv køre min bil, men mine søde hjælper, de er rigtig gode til at køre bil.